Velkommen til min Jes Ringstofs kanal. Mig og min anden kammerat, der også har en YouTube-kanal, sidder og filmer Minecraft lige nu. Det er bare fordi, vi begyndte på samme tid, og så... Vi begyndte faktisk på samme tid. Ja. Men hans kanal hedder Balthasar Prøvlo. Jeg kan ikke udtale det. Jeg er oppe i hjørnet. Han er oppe i venstre hjørne, Ja. jeg er på... Jeg bevæger mig, jeg slår! Kæft dig. Ja. Jeg får hovedpine. Jeg slår! Yes! Så ved I, hvem der er mig. Slå mig ihjel. Fuck you! Så siger jeg den. Ingenting. Jeg er kaktus. Pis! Lige i kaktus. Ja, jeg har 8. Hvad har du heroppe? Ej, stop. Vi slår ikke hinanden. Stop. Så stop selv. Okay. Jeg samler lige til jer. Vent på mig, jeg sætter. Vent lige på Amanda. Jeg Hvorfor fanden er der huller her? Jeg ved, hvor jeg er over en anden side. Søg. No! Oh. Fuck lige af dig. Du siger, vi ikke skal slå hinanden, ellers så slår du livet af hinanden. Værsgod. Tak for kaktusen. Fede. Ej, jeg har kun 3 hjerter. Stop. 2 hjerter. Jeg har også noget her. Sig om man er bag mig. Skriv om man er bag mig. Jeg har ikke så mange hjerter. Kun et halvt og et helt. Sødt. Nej, vi må ikke skære en pig. Og Balthasar? Hvor er du henne? Kom nu! Ja, jeg er god til. Nej, stop! Hallo, jeg gider ikke spille med dig så. Næste gang. Det er dig, der begynder. Nej! Du begyndte. For slet det der fælde. Hey, har du taget mit kort? Hey, hvad jeg har noget til jer? Hvor? Hey! Jeg har intet kort. Skriv, hvem der slår. Er det mig, Balthasar, eller Amanda? Du slår mig. Det er dig, der slår hende. Lad os slå i. Herre, Og det stop. Jeg vil andet kort. så kan I se, hvordan det er at Hvad så lægge de her 2 idioter, mand. Der var det kort. Har du taget det? Ja. Mit kort! Jeg kommer bare på. Men kommer du? Nej. Vil du ikke med? Godt. Jumba, så stop og dræb mig. Kom. Jeg ved, hvor vi skal hen. Men jeg har ikke kort, og du vil ikke efter. Jeg har taget dit. Nej, Ja, jeg har taget dit. fuck ja. Ja. Du har 2. Ja, jeg har dit. Men det kommer du. Ja, jeg prøver at finde det til jer. Ja. Prøv, men det skal... Prøv at kigge Det på er den mit. her vej for at komme ind til jer. Jeg smider en kort ind i en kaktus. Lad du være dig. Fuck, du er en idiot. Hvad der sker der, hvis jeg gør det? Ja, det forsvinder, og så gør jeg sådan til dit forsvinder. Jeg har fundet noget her, børn. Du kan ikke hugge det, dig. Jo. Giv Amanda en. Du har lige slået Balthasar ihjel. Jeg så dem kun. Hvor er du henne, Balthasar? Amanda skal have hendes kort tilbage. Det Og det er nu! Det er dit kort. Kom med det.
du ingenting! Løb, Amanda! Jamen, jeg aner ikke, hvor du er henne. Bare skynd dig, løb! Hvor er jeg? Bare løb et eller andet sted. Nej, jeg gider ikke. Han er efter hos begge nu. Det. Jeg går direkte den modsatte vej, ja. Hvad må du så efter? Ingen mere. Jeg går bare væk fra jer. Så slipper jeg for at høre på jer. Den her video tror jeg ikke, jeg ligger op. Balse så? Tror jeg slet ikke. Fuck dig. Balse så? Hvor er du henne, når jeg dræber dig? Troning. Bakker jæve. That's the bullshit. Bullshit. Det er bullshit, det her. Jeg kan godt slå, du sletter den. Hvorfor? Hvorfor? Du siger lige, at du kan forstå, hvorfor jeg gør det. Nej. Det har du lige sagt. Jeg er på video, dreng. Så sig, hvorfor? Fordi den er dårlig. Derfor. Skal vi så det til at lave en ny? Jeg skal slet ikke lave nogen. Især ikke med jer. Ikke, heller ikke det sted med GTA. Så skal jeg lave dem på online. Hey, Balthasar. Prøv lige at blive derovre, okay? Prøv lige at blive der. Jeg skal lige teste noget. Jeg hugger også noget til huset der. Yes. Du rykker mig over. Hey. Vil du have et svær af mig? Hit the bitch. Bullshit. Bare fordi jeg ikke kan løbe. Jeg kan heller ikke lide selv der. Balse så, hvor er du henne? Vi løb væk. Fuck jer. Vi ved ikke engang selv, hvor vi er, mand. Balse så? Det er ved at løbe tør for strøm. Stop, Kasper! Jeg gjorde ingenting med, hvorfor fanden skal du slå mig? Jeg har intet liv, jeg har 3 hjerter. Hey. Det er fordi, du så slået mig så meget, at jeg kun har 3 hjerter tilbage. Min krop. Hvad sker der? Hvem vælger du? Hey, Balse, så må du så også sige det der ting. Nej, nu mig. Nu slukkede min. Jamen, jeg strøm. Jamen, der er en der. Jamen, jeg fucking strøm. Vi er nødt til at bytte plads, Balthasar. Væk med dig. Stop. Kom nu, lad. Nej. Yay. Bullshit. Jeg har intet liv. Host. Jeg har feber. Ja, jeg skulle også. Jeg er ikke Jeg vist gider noget. ikke med Balthasar. Vi skal dræbe dig. Balse, Du jeg har er slår ikke dig vist ihjel noget. snart. Jeg har ikke vist noget liv, ikke? Men jeg har ikke mistet noget. Så gå efter hende. Nej, fordi hun vil dræbe mig. Fuck et skelet. Åh. Slå dem ihjel. Et skud på mig, jeg er slået. Jeg har et halvt hjert. Ja, det var jeg. Ikke mig. Godt. Skelet, du må ikke skyde mig. Jeg har ikke gjort dig noget. Hey, Balse så? Nå ja, jeg er bare væk fra jer. Balse så? Balse så? Ej, Cola. Coca-Cola.
Det sneer. Ja. Amanda, hvor fanden er du det? Jeg aner ikke så. Ja, jeg skal ikke bare stoppe videoen her, men vi har filmet over 10 minutter. Okay. Vi ses, folkens. Ja. God jul.